Vi skal læse et afsnit sammen fra profeten Jeremias' bog i kapitel 18, det afsnit, som bærer overskriften Pottemager-lignelsen. Og vi læser vers 1 og til og med vers 6. Det ord, som kom til Jeremias fra Herren. Gå ned til pottemagerens hus, der skal du få mine ord at høre. Så gik jeg ned til pottemagerens hus. Han sad og arbejdede ved drejeskiven. Når det kar, som pottemageren var i gang med at forme af ler, med hånden mislykkedes, så lavede han det om til et andet kar, som han nu ville have det. Da kom Herrens ord til mig. Kan jeg ikke gøre med jer, Israels hus, som denne pottemager gør, siger Herren. Det afsnit, som vi har læst sammen her, det er en af de 12 taler, som profeten Jeremias holdt i Jerusalem kort før templets ødelæggelse i 586 før Kristus. Som et billede på Guds forhold til Israel bruges leret i pottemagerens hånd. Pottemagerens hus lå givetvis ikke så langt fra templet. Læg mærke til, at det stod i bestemt form pottemagerens hus, hvilket kunne tyde på, at det var en særlig pottemager, hvis arbejdet muligvis skulle bruges ved templet i Jerusalem. Gå ned til pottemagerens hus. Hvorfor skulle profeten gå ned til pottemagerens hus? Jo, der var en bestemt grund, står der i teksten. Der skal du få mine ord at høre. Så lad os nu sammen med Jeremias gå ned til pottemagerens hus for en bestemt ting, nemlig for at høre Guds ord. Hvad lavede pottemageren, da Jeremias kom ned til ham? Jo, han var i gang med at forme og med at danne. Som det står i teksten, han sad og arbejdede ved drejeskiven. Han tog en klump ler af den tilberedte og opblødte masse, så lagde han den på drejeskiven, og når han med foden førte skiven rundt, formede og dannede han leret med hænderne. Alle ujævnheder skulle slibes væk, så karret blev jævnt og formfuldendt til brug ved templet. Jeremias lægger mærke til, at pottemageren gør det med omhu. Han gør det, fordi det skal lykkes. Men pludselig så ser profeten skuffelsen i pottemagerens ansigt, nemlig når det mislykkes. Sådan kan det altså gå med pottemagerens arbejde. Muligheden for, at karret mislykkes, er altså til stede. Men nu læg nu mærke til, hvad profeten videre siger. Jo, når det kar, som pottemageren var i gang med at forme, alene med hånden mislykkes, så lavede han det om til et andet kar, som han nu ville have det. Jeremias så altså virkelig, at pottemageren ikke kasserede det dårlige kar, smed det væk i ærgelse. Nej, han bløder atterledet op, tager det bort, som var årsag til, at det mislykkes, blander det igen med sine hænder, lægger det op på drejeskiven for at forme det, som han nu vil have det. Jeremias havde sikkert set pottemageren arbejde mange gange, men denne gang oplyses han af Guds ånd om en dybere og en åndelig mening bag det, han så. For det står, at så kom Herrens ord til ham. Og det Gud ville sige til Jeremias, det er, kan jeg ikke gøre med jer, Israels hus, som denne pottemager gør? Det er klart ud fra teksten, at pottemageren er et billede på Gud, på Herren, og at leret er et billede på Israels hus. Sådan læste vi det i vers 6, som leret i pottemagerens hånd er i min hånd, Israels hus. To ting skal vi lære her. Sådan som Herren sagde det klart og tydeligt, nu kom Herrens ord til Jeremias. Det første det er, at vi skal lære, at leret er i Guds hånd. Det andet, vi skal lære, det er, at Gud kasserer ikke leret, når det, han vil lave, mislykkes. Men han begynder forfra med den samme klump ler. Allerede her skal vi understrege en underlig sandhed for hinanden, nemlig den sandhed, at selvom vi godt ved, at de ord her først og fremmest er talt til Israels folk, så gælder de jo også os som kirke,
som menighed, dig og mig. Fordi Paulus jo siger, at alt, hvad der tidligere er skrevet, er jo skrevet for, at vi kan lære af det. Israel var Guds udvalgte folk. De var frelst fra slaveriet i Egypten ved blodet fra det slagtede lam, som skulle stryges på de to dørstolper og overliggeren. Sådan som du og jeg også i troen på Jesus Messias, frelses ved hans blod, som blev udgydt for os på Golgata. Sådan som vi jo lige er blevet mindet om det i påsken. Det Jeremia skulle sige først, var, at Israel er Guds udvalgte folk, som allerede på det tidspunkt her i historien havde oplevet virkeligheden at være i Guds hånd. Da Herren havde udfriet dem fra trældommen i Egypten, så sagde han til dem ifølge 2. Mosebog 13, husk denne dag, da I drog ud af Egypten, af trældehuset, for med stærk hånd førte Herren jer ud herfra. Og til dig og mig i troen på Jesus, så citerer Johannes Jesus for at sige i Johannes evangelie kapitel 10, mine får hører min røst, og jeg kender dem, og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv, og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det min far har givet mig er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min fars hånd. Så det, du skal se først her, det, du skal takke for, og også glæde dig over, det er, at du er i Guds gode hånd. Du mødte Jesus. Han kaldte på dig. Du oplevede det fantastiske, uforskyldt af noget at blive Guds barn. Og nu har han vel også givet dig mange oplevelser af den vidunderlige sandhed at være i Guds gode hånd. Som leret i pottemagerens hånd er I min hånd. Men en anden ting skulle de også møde og lære her. Gud kasserer ikke leret, når det, han vil lave, mislykkes. Men han begynder forfra med den samme klump ler. Besøget her hos pottemageren var jo på den ene side en alvorlig advarsel. En advarsel om, at der altså er noget, der kan mislykkes. Noget, der kan komme ind mellem Gud og hans udvalgte, så han ikke kan forme karret, som han nu vil have det. Hvis ikke Israel er lydig mod Herrens bud og anordninger, så vil Herren bære sig ad med dem, som med det mislykkede kar. Lidt længere fremme i Jeremias 18 står der, at så vil han rykke det op med rode, rive dem ned, ødelægge det, føre dem i landflygtighed til Babylon, men ikke kassere dem. Landflygtighedsperioden skulle vare en tid, 70 år. Men besøget var jo også en enorm trøst, et fantastisk vidnesbyrd om Guds langmodighed og om Guds tålmodighed. Selvom folket havde forspildt Guds oprindelige tanke med det, ville det dog blive en vidunderlig og strålende fremtid for dem. Så et fantastisk ord, også til dig og mig. Gud kasserer altså ikke leret, når det han vil lave mislykkes, men han begynder forfra med den samme klump ler. Gud har en plan med Israel, og på grund af hans trofasthed, hans løfter, så begynder han igen og igen forfra. Og Gud har også en fantastisk plan med dit og mit liv. Han ønsker at bruge dig og mig til noget ganske bestemt, men tit så går vi vores egne veje, vil selv bestemme, sætter os selv i centrum. Men vi takker Gud, fordi Gud er en Gud, der går ind for genbrug. Lad os understrege, at årsagen til, at det mislykkes, det er ikke pottemageren, som altså er billede på Gud, som ikke kan finde ud af at gøre sit arbejde ordentligt. Nej, det er materiale, det er leret, der er noget fejl med. Det kan være en sten eller et andet fremmed element i leret, som gør det nødvendigt at begynde forfra. Det er altså dig og mig, der er noget i vejen med. Det er os, der har fjernet os fra Herren, fjernet os fra Jesus. Det hedder så alvorligt til en kristen menighed,
i byen Sardes, ifølge åbenbaringsbogen, at de har ord for at leve, men er dog døde. Så først må de forkerte. Det er så kommet, som at komme ind i materialet. Først må de fjernes, og lige at igen ældes og sættes på drejeskiven, så han kan få det lavet om til det kar, som han nu vil have det. Vi synger det sådan i en enkel lille sang. Vær stille, min sjæl, for Herren din Gud, han ved, hvad der tjener dig bedst. Han fører det så, at alle ting må til gavn dig dog tjene til sidst. Det er sådan, Gud har handlet med Israel gennem hele historien. Han har en plan med Israels folk og med Israels land. En dag skal folket samles i deres land og komme til tro på Jesus som Messias. Det er det, som vi ser begyndelsen til i vores tid. Men mange gange undervejs er det mislykkes på grund af folkets ulydighed. Derfor har Gud gang på gang måtte rense ud og begynde forfra. Profeterne taler også om det, for eksempel Hoseas, som siger et sted, jeg vil føre hende, altså Israel, ud i ørkenen og tale til hendes hjerte. Sådan handler Gud for sit hellige navns skyld. Derfor hedder det i vores afsnit hos Jeremias, kan jeg ikke gøre med jer, Israels hus, som denne pottemager gør, lave jer om til et kar, som jeg nu ville have det. Det er det, Gud er i færd med at gøre for vores øjne i vores tid med det, som sker i Israel. Men det er altså også et ord, som Gud vil sige til dig og mig. Sige til os, hvordan han handler med den enkelte af os. Når noget kommer ind i dit og mit liv for at ødelægge vores forhold til Herren, vores forhold til Jesus, noget, der kan hindre ham i at gennemføre sin plan med os. Ja, når det mislykkes, så kasserer han ikke. Men han standser drejeskiven for at fjerne det, som er årsagen til, at det mislykkes. Sådan, at han fjerner det, så at han kan forme og danne et kar, som han nu vil have det. Ved du, hvad det kan gøre ondt, når Gud renser leret og begynder forfra? Men Gud handler altså med os, fordi han elsker os. Prøv at høre, hvad Hebræerbrevets forfatter siger i kapitel 12, som for øvrigt er et citat fra ordsprogenes bog i det gamle testamente. Mit barn, strid ikke imod, når Herren opdrager på dig. Det er jo dem, han elsker, han opdrager på. Vores jordiske fædre har opdraget os i en kort årrække efter bedste evne, men Guds opdragelse er altid til bedste for os, og den sigter på, at vi får del i hans hellighed. Altså, laver han det om til et kar, som han nu vil have det, kostet hvad kostet vil. Alt vores eget må så at sige tages fra os, så han kan få æren. Jesus er den store pottemager. Han sidder ved drejeskiven. Han ser bestandig efter urenheder, fremmede genstande, som findes i leret. Den proces fortsætter han med, indtil han får formet et kar, som han nu vil have det. Lad mig runde af med at citere endnu en lille sangstrofe. I dine hænder har du mig her, fattigt, ufølsomt, hjælpeløst ler. Se, hvad du bedst kan bruge mig til. Gør med mig, Herre, alt, hvad du vil. Som ler i pottemagerens hånd, er I min hånd. Amen.